Hej, mit navn er Malte Nygaard. Jeg er mentaltræner i B93 med hovedansvaret for U17 og U19. Med den her video vil jeg hjælpe dig som udøver igennem den her tid med corona og sætte lidt fokus på vaner og i særdeleshed styrkende vaner og hvordan man kan opbygge dem og integrere dem i sin hverdag. Og det sætter store krav til, hvordan du som udøver planlægger din hverdag i den her tid. Lidt om mig selv. Jeg er uddannet lærer, coach og mentaltræner. Og har 25 års erfaring fra fodbold på egen hånd. Jeg kommer fra Aalborg og har haft min fodboldvækst i AaB og har spillet i en række nordjyske 1. og 2. divisionsklubber. Den tid, vi lever i øjeblikket, er jo mørk, og den er kold, og det blæser, og vi har nedlukning i Danmark. Og det betyder jo, at din hverdag som udøver er ændret. Det sætter nogle krav, det stiller nogle mentale krav til dig som menneske og som udøver. Og videoen kommer lidt ind på, hvordan at du kan hjælpe dig selv igennem den her tid, indtil vi forhåbentlig snart er tilbage til en mere normal hverdag, hvor at du kan dyrke din sport og være en del af det fællesskab, som betyder så meget for dig i din hverdag. God fornøjelse. Vi lever i en kold årstid, en mørk årstid og en tid, hvor der er ændret restriktioner, som jeg var inde på i starten. Og i øjeblikket sætter det jo enormt store krav til dig som udøver i forhold til at planlægge din hverdag, når hverdagen er så anderledes, end du er vant til. Så første step, som jeg har skrevet på tavlen, det er at finde frem til, hvad der gør dig glad. Et helt simpelt spørgsmål, som hvis du giver dig tid til at dvæle en lille smule ved det, kan skabe en øget livskvalitet hos dig selv. Det kræver dog, at du sætter tid af til at stille dig spørgsmålet, hvad der gør dig glad. Og det handler simpelthen om at finde frem til, hvad det er for nogle aktiviteter, som du kan hente noget energi og noget glæde og noget motivation i. Så aktiviteterne skal være lystbetonede. Og step 1 i den her video handler lidt om at finde frem til netop de aktiviteter. Hvis det er svært at finde ud af det med dig selv, så hent inspiration i de folk, du har omkring dig. Det kan være dine forældre, det kan være dine venner og bekendte, eller andre personer, der er vigtige i dit liv. Så simpelthen step 1 er, stil dig selv spørgsmålet, hvad der gør dig glad, og næst lav listen, så langt du overhovedet kan. Når du har lavet en lang liste, så kommer den svære del jo, og det handler om at finde frem til, hvad for nogle aktiviteter skal jeg ud og engagere mig i, og så gøre det. Men lidt om vaner først. Vaner er jo en slags automatisk adfærd, en måde at være på, som vi mennesker jo i virkeligheden gør rigtig meget ud af hver dag, uden vi tænker over det. Det betyder så også, at der kan være en risiko for, at mange af vores vaner bliver passive vaner, særligt i den her tid, og man kan komme til at falde tilbage i nogle mønstre, som ikke er så gode for en. Så for ligesom at planlægge de her lystbetonede aktiviteter, så handler det om at gøre nogle af aktiviteterne til en positiv vane. Og i starten kræver det lidt tid. Når vi skal i gang med at integrere en vane, så tager det typisk noget tid, for den ligesom bliver en fast del af vores hverdag. Og for at bryde med passive vaner, så er det vigtigt at vide lidt om, hvordan følelser fungerer. Og der kan man skelne mellem to typer følelser, og den ene følelse er det, vi kalder primær, og den anden følelse er det, vi kalder sekundære. Primære og sekundære følelser. Det betyder helt konkret, at hvis du har et ønske om at være mere aktiv i din hverdag, det kan være, at man som fodboldspiller vil sørge for at holde sig i god fysisk form, inden at fodbolden åbner op igen, og hverdagen bliver mere normal, jamen så handler det i virkeligheden om at kaste sig ud i det. Og med det mener jeg, at hvis du som sportsudøver ikke lige føler en motivation for at skulle ud og løbe den her tur, eller du generelt synes, at det er svært at komme afsted med det, du har planlagt, så skal du vide med dig selv, at følelser som glæde, følelser som motivation, følelser af energi,
det er nogle gange sekundære følelser. Det vil sige, at det er noget, du skal kaste dig ud i forhold til en aktivitet, for at få glæde, motivation og energi af. Det vil sige, råd til dig er at kaste dig ud i det, som du ved er godt for dig, som du gerne vil i mål med, så skal du nok få belønningen bagefter. Det kan også være det, vi kan kalde en sekundær gevinst ved faktisk at gøre aktiviteten. Og som hjælp til det, så er det jo vigtigt at få det integreret. Og der er et lille råd, at man inden aften går på held, og man skal sove, at man så ligesom planlægger med sig selv, hvad der skal ske den næste dag. Og en god fingerregel, en god tommelfingerregel er, at man planlægger et par lystbetonede aktiviteter i sin hverdag, som giver noget energi. Når du planlægger de to lystbetonede aktiviteter, du vil den efterfølgende dag, så er det vigtigt lige at tænke over, hvem det skal foregå med, hvornår på dagen det skal foregå, og hvor det skal foregå. Altså ligesom som du øver dig i at strukturere din hverdag, eller i hvert fald de her to aktiviteter, du har i sinde og skal føre ud i livet. Så tænk over den del. Mit tredje råd i den her video, det handler om at prøve noget nyt. Så se den her situation, vi alle sammen er under i øjeblikket, som en unik mulighed for at udforske nye sider af dig selv. Så tænk over ud fra din lange liste, hvad for nogle ting omkring dig selv, du godt kunne tænke dig at lægge lidt mere vægt på. Det kan være, at man som fodboldspiller har mod på at træne på en ny måde. Det kan være, at man ønsker at optimere sin smidighed, så dyrker man måske noget yoga som en ny aktivitet i ens hverdag, der giver en noget. Det kan være, at man, som jeg er stor fortaler for, begynder at meditere 10 minutter om dagen, træner sin hjerne. Det kan være, at man har nogle interesser, nogle hobbyer, man ligesom er optaget af ved siden af sporten, som en del af det at være menneske, så er der jo masser af tid til at engagere sig i den del i øjeblikket. Igen, noget der giver energi, noget der giver glæde, noget lystbetonet, som kan give noget livskvalitet i din hverdag, er rigtig vigtigt at tænke over. Sidste trin, som jeg vil fortælle lidt om, det er det, jeg har valgt at kalde forhindringer. Og der er det vigtigt at dvæle lidt over spørgsmålet, hvad kan begrænse dig? Fordi der er i virkeligheden rigtig mange ting, der kan gøre, at vi vælger ikke at lave den aktivitet, vi har planlagt. Det kan fx være, at du har aftalt med nogle af dine holdkammerater, at de samles 3-4 og skal træne selv. Og af vejrmæssige årsager, så kan det på dagen ikke lade sig gøre. Det kan være, at det blæser ufattelig meget. Det kan være, at det står ned i sne eller regn, eller andre faktorer, som gør, at den aktivitet, du har planlagt, ikke kan lade sig gøre. Der er det altså vigtigt at have en plan B klar. Så skulle du nu ske, og nu er du kun et menneske, så det er helt okay, at det sker en gang imellem, at den aktivitet, du har planlagt, ikke kan lade sig gøre, jamen så vær lige opmærksom på den plan B. Og den plan B kan jo sagtens hentes tilbage på din liste, altså dit store overblik over, hvad det er for nogle aktiviteter, du har at vælge imellem. Så skulle det ske, at den aktivitet, du har planlagt, ikke kan lade sig gøre, jamen så sørg for lige at have en plan B klar, hvor du ligesom måske tager udgangspunkt i den liste, du har lavet, og finder frem til, hvad du så kan erstatte den aktivitet, du havde planlagt med, i stedet for. Så i det her eksempel med at træne fodbold, så kunne det jo være, at man vælger at lave en 20-30 minutters workout derhjemme, eller noget af nogle af de andre aktiviteter, du ligesom har skrevet på din liste, som giver dig energi. Så tænk lige over den del også. Det var mine 4 trin til, hvordan du kan strukturere din hverdag og integrere nogle mere styrkende vaner og bryde med det mere passive, som ligger lige for døren. Fordi det her er jo ikke raketvidenskab. Men ikke desto mindre, så træffer vi automatisk en masse valg i løbet af vores hverdag, der gør, at lige pludselig så ligger vi på sofaen og får faktisk ikke i gang sat de her aktiviteter, og vi når ikke i mål med det, vi har planlagt dagen forinden. Så nogle nøgleord, du kan tage med som det sidste, det er acceptere tingenes tilstand lige nu. Vi kan ikke gøre for eller ændre på, at vi har en nedlukning i vores samfund, og at du er begrænset i din sport. Men det betyder ikke, at du ikke kan engagere dig.
Så de sidste par ord, jeg vil give dig med på vejen herfra, er acceptere, at tingene er, som de er, og engagere dig i andre aktiviteter, der kan give dig noget af det, du savner fra din normale hverdag. Så står du alt andet lige meget bedre, meget mentalt stærkere,